I Hanstholm ligger Royal Danish Fish. På Frederiksberg i København ligger KU Sund. Sammen har de en mission: at skabe bedre velfærd for fisk og for det omkringliggende miljø i 2 parallelle spor. I det her projekt prøver vi at udvikle noget, vi kalder intelligent sygdomskontrol. Det går ud på, at dambrugeren tager en vandprøve fra sit dambrug, og ud fra den her vandprøve, der kan han få svar på, hvor meget han har af en bred vifte af forskellige sygdomsfremkaldende mikroorganismer. Vandprøven fordeles på en højteknologisk chip, og arbejdet ligger i at udvikle individuelle sygdomsmarkører, så man kan måle helbredstilstanden på fiskene via vandprøven. Tilmed kan mange vandprøver over tid også give ny viden om det generelle sundhedsniveau i opdrættet, og dermed give et bedre billede af, hvordan sygdommen varierer med eksempelvis årstiden eller størrelse på fiskene. Den her form for sygdomsovervågning kan man bruge til både et øjebliksbillede, hvor man lige nu og her kan få at vide, hvad der er i ens dambrug af de her organismer, som vi tester for. Men ideen er faktisk også, at man på lang sigt, hvis man laver regelmæssig overvågning, ligesom kan se fluktuationerne i sit dambrug og kan blive bedre og bedre til at forudse, hvornår der begynder at opstå problemer. Projektet er nået i mål med, at over 10 forskellige sygdomsmarkører er på chippen, som allerede nu vil kunne implementeres som et værktøj til bestemmelse af fiskesygdomme. På Royal Danish Fish har vi i projektet eksperter i spildevand og akvakultur, som har bygget et fuldskala rensningsanlæg, der kan rense over 90% af næringsstofferne i produktionsvandet for recirkuleret anlæg. Renseteknologien hedder aktivt slam og baserer sig på iltfri nedbrydning af kvælstof, som derefter afgasses til atmosfæren uden at gøre skade på natur eller havmiljø. For at teste og udvikle det nye rensningsanlæg blev der bygget et forsøgsanlæg for at kunne finjustere processen og måle rensegrader. Resultaterne fra anlægget viste, at de rensegrader for kvælstof, vi havde håbet på, rent faktisk kunne opnås, og at teknologien fungerer effektivt i saltvand. Særligt effektiv var fældningen af fosfor, og over 95% af alle fosforpartikler kunne udfældes inden udledning. Samlet er projektets resultater opløftende for landbaseret akvakultur i Danmark. Vejen er banet for at satse på en markant større produktion med et meget mindre miljømæssigt fodaftryk. Og ved hjælp af intelligent sygdomskontrol kan man styrke fiskevelfærden og mindske dødeligheden for de millioner af fisk, der hvert år produceres i Danmark.